Lineær programmering er et værktøj til optimering især af produktion og indtjening. Jeg vil tale lidt om kriteriefunktionen og de begrænsende funktioner eller begrænsningerne, og hvad man så kan gøre med det. Det er, at man kan optimere på sin kriteriefunktion, det vil sige finde minimum eller maksimum, og det gør man ved hjælp af niveaulinjer, NAT. Og så vil jeg kort nævne noget om følsomhedsanalyse, som handler om, hvor meget man kan ændre på stigningstallet for den ene af faktorerne, uden at ændre på det faktum, at man har fundet altså uden at lave et nyt punkt optimalt i forhold til, men det kommer jeg til. Og så lidt nogle beregninger og et eksempel fra virkeligheden til sidst. Det vi arbejder med, når vi snakker følsomhedsanalyse, det er kriteriefunktionen K, som kan forklares meget kort med, hvad er det, vi forsøger at optimere. Hvad er det helt præcis, vi prøver at tweake på og dreje på og gøre så godt som overhovedet muligt. Og så har vi de ting, der spænder ben. Det er som regel sådan det forholder sig, at virkeligheden fungerer anderledes end fantasien og de teoretiske beregninger. Det kunne fx være et produktionsfirma, som skal overholde gældende lovgivning med hensyn til arbejdstid eller udsættelse for kemikalier, og det er også noget med tidsperioder, eller prisfaktorer, som f.eks. mindste pris man skal have for ikke at gå konkurs, eller makspris sat af gældende lovgivning osv. Og man kan opsætte et begrænsningsskema for at gøre det nemt for sig selv at regne de her begrænsende forskrifter ud. Og så har vi niveaulinjer, vi kan lave, hvor vi kan trække linjer gennem vores arbejdsområde for at se, hvor niveauerne går. Og måden man optimerer på er ved at lave en niveaulinje gennem 0, og så trække den ud til de yderpunkter, der ligger inden for den fremkommende polygon. Og man skal især bruge 2 ligninger med 2 ubekendte, når man regner på det her. Udover at man kan tegne sig ud af det, når først man har opstillet sine begrænsninger, så kan man også, når man har opstillet begrænsningerne, kan man udregne alle hjørnepunkterne i den polygon, som afgrænser ens operative område. På den måde, som der står på skærmen her, ved at man tager begrænsningerne 2 af gangen og løser de 2 ligninger med 2 ubekendte. Altså finder skæringspunktet mellem de 2 ligninger. Det kan man også vælge at gøre grafisk, hvis man har et koordinatsystem, man tager tingene ind i. Man kan bruge substitutionsmetoden, som der er kort vist symbolsk her. Man isolerer y i begge de 2 ligninger, og så kan man fx sætte dem lige med hinanden, eller indsætte den ene funktions udtryk i den anden funktions udtryk. Hvor i eksemplet her, hvor vi kender stigningstallene og så videre og skal finde x og y, kan man først isolere x og finde den, og så kan man indsætte x'et i en af de første 2 funktioner og isolere y. Man kan også bruge lige store koefficienters metode, hvor man trækker ligningerne fra hinanden efter at have fundet så mange lighedspunkter som muligt. Og alt hvad der er tilbage vil så være forskellen på de 2 ligninger. Man kan bruge, og det kan man så bruge til at beregne polygonhjørnet med det her. Hvis den ene
begrænsning støder til en af akserne, X eller Y-aksen, f.eks. i en økonomisk beregning, hvor vi typisk arbejder med, at X og Y skal være større end eller lig 0, så sætter man bare ligningen til at være lig 0 og finder således skæringen med den akse, der nu er tale om. Og jeg glemte at sige før, at man kan så bruge de fremkommende koordinater, dem kan man indsætte i sin kriteriefunktion. Og det man så får ud af det er, at man får kriteriefunktionens værdier for alle polygonens yderpunkter. Og det er så bare at se, hvilket der er højst, hvilket der er lavest, og det vil så være kriteriefunktionens maksværdier og minimumsværdier, altså den optimering, vi ønsker at lave. Så er der det, der hedder følsomhedsanalyse, som måske kan forklares, eller brugen af det kan forklares med de to spørgsmål. Hvis nu den nuværende optimalløsning stadigvæk skal være optimal, hvor meget kan vi så ændre i selve værdien? Det kunne fx være en sælger fra et stort firma, som ønsker at vide, hvor meget han kan give en kunde rabat. Hvis det er meget dyrt at omlægge produktionen, hvor meget rabat kan han så give og bevare optimale produktionsforhold? Eller måske den anden vej rundt. Hvor meget skal vi ændre værdien, for at den nuværende kombination ikke længere er optimal? Det kunne fx være, hvis man arbejder på grænsen af, eller lige omkring en juridisk grænseværdi, der er sat. Så kunne det være, at man ønskede at have sin optimale produktion lige inden for grænseværdien, i stedet for lige uden for den. Og man ønsker så at vide, hvor meget man skal ændre på nogle af sine faktorer for at snige sig inden for grænseværdien. Men det gøres meget kort ved, at vi arbejder altså med stigningstallet for x og for y i den her kriteriefunktion. Og det kan meget kort beskrives sådan, at forholdet mellem de to tal a og b, for at den nuværende optimalløsning bevares, skal forholdet mellem a og b være større end den nedre begrænsnings stigningstal og mindre end den øvre begrænsnings stigningstal. Den nedre henholdsvis øvre begrænsning værende den rette linje, som afgrænser polygonen til højre for punktet, og den øvre, den rette linje, som afgrænser polygonen til venstre for det her optimalpunkt, vi arbejder ud fra. Og mit praktiske eksempel er fra mit eget liv. Man kunne forestille sig en kropsterapeut, som ønsker at kende sine begrænsninger rent økonomisk, jævnfør gældende lovgivning. Han er uddannet kropsterapeut og tager 600 kroner for en kropsterapeutisk behandling på 1 time og 300 kroner for en velværemassage på 1 time. Han har et fuldtidsjob og orker kun at lave 1 behandling om dagen. Til gengæld så giver han gerne 1 behandling om dagen 5 dage om ugen, alle årets uger, det vil sige 52 uger gange 5 behandlinger, giver 260 behandlinger, han maks kan give, så x plus y skal være mindre end eller lig med 260. Det er den første ulighed af, vi kan se her. Den anden ulighed er, hvis han ønsker at holde sig under den almindelige momsfritagelsesgrænse. Det er sådan i dansk lovgivning, at hvis man udøver selvstændig virksomhed og tjener over 50.000 kroner på et år, så skal man momsregistreres. Det vil sige, at man skal have et CVR-nummer og skal så føre regnskab og betale afgifter betale moms til staten. Hvis man holder sig derunder, skal man ikke betale moms, og
Man kan så stadigvæk blive afkrævet regnskab, hvis de vurderer, at man ligger lige på grænsen, og de gerne vil se en efter i søvnene. Og det er jo af stor interesse for en selvstændig kropsterapeut, som ønsker at have et konkurrencedygtigt prisniveau i forhold til de andre. Hans anden mulighed er at kvalificere sig til momsfritagelse. Det gør man ved at tage nogle bestemte kurser i anatomi og fysiologi osv. Hvis man kvalificerer sig til momsfritagelse, stiger grænsen for afgiftsforpligtelse til 80.000 kroner, og i øvrigt bliver afgiften så markant lavere. Den ligger på nogle få procent i stedet for 20%, men det er først over de 80.000. Så vi indsætter de 3 uligheder i vores koordinatsystem, og ser så altså her tydeligt med antal kropsterapier ud af x-aksen og antal velværemassager ud af y-aksen. Ser vi det inderste mørkeblå område er antal behandlinger, som holder ham under 50.000 kroner grænsen. Den sorte streg er antal behandlinger under 80.000 kroner grænsen, og den yderste linje med det lyseblå område er det antal behandlinger, han kan udføre om året med det satte max. Og han er altså vel inden for sin maksimale arbejdstid. Det betyder, at han sandsynligvis godt kan tillade sig at holde jul med familien i stedet for at skulle stå og massere. Og det er også selvom han skulle være momsfritaget og kan tjene en frygtelig masse penge, så han vil faktisk kunne maksimere gevaldigt. Og der er lige akkurat et optimeringspunkt oppe i hjørnet, som jeg har markeret med stiplede linjer, som ligger på cirka lige under 7 kropsterapier og lige over 253 velværemassager på et år vil være den optimale kombination, når han arbejder i sin fritid. Så han bør altså slå sig op på velværemassage på det nuværende tidspunkt. Hvis man nu forestiller sig, om man fjernede maksimal begrænsning, kunne han så arbejde alt det han vil som kropsterapeut, i det indtjening alt andet lige er højere på x-faktoren. Det var lidt langt om lineær programmering. Jeg synes altid de bliver for lange, de her videoer.